Okay, så begynder vi på Survivors-konkurrencen. Vi er 3 hold med 2 på hver. Jeg er inde og spectator og ser, hvem det er. Det er mig, det der. I skal ikke tage mig, jeg har slukket lys. Jeg håber på, at jeg dør hurtigt, så jeg bare kun kan spectate. Jeg vil give et godt overblik over det her. Ja. Jeg vil recorde alle vores games. Og så må vi så se, hvem der vinder. Jeg er død. Jeg gjorde det med vilje, så jeg kan spectate. Okay, vi kigger på lederen, kan man vel sige. De er ved huset. Det er svært at se. Skal vi se. De bruger strategien ved at kun have en lygte tændt, men der er mulighed for at blive opdaget. 1 ud af 11, okay. Godt nok. Vi skal se. Det der står på højkant, det er noget toast. Toast på højkant, det er jo bare det bedste. Og husk at follow kanalen. Der vil komme noget Survivor video op, der vil komme Slender, der vil komme World of Warcraft, League of Legends, muligvis noget Minecraft senere hen, og Counter-Strike. Modern Warfare kommer der også, og jeg regner også med, at der kommer Black Ops senere hen. Så follow kanalen, det skal nok blive fedt. Ja. Okay, jamen. Er I begge døde? Kom nu! Kom så! Okay, den ene er død, den anden er i chok, og han står lige foran. Han er væk! Han er væk! Jo, han er væk! Han er totalt i chok. Han skal anvende til at dreje musen for sig. Så vender du dig op, og så er han lige der, mand. Hvor er det godt, det der. Det er fandme en god start, det her. De har fået 1 papir. Der er 1 tilbage ud af 2. Han er der. Hvad, kan du spille selv nu? Hvad så? Okay. Andreas er død, det er bedst, han er tilbage. Han løber lidt rundt, lidt forvirret, han er lidt bange. Han skriger lidt som en tøs lige nu. Som I lagde mærke til før, så ja, stod han helt stille. Det var som han var i chok. Han blev sgu lidt bange der. Nej. Ikke noget med at slukke skærmen. Jeg skal jo spectate. Og han er bag mig. Eller ham. Det er ikke særlig spændende. Må jeg komme med et forslag? Gå ind i midten ved bjergene. Der er et papir. Gå den anden vej. Nå, okay. Han vil ikke tage imod rådet og gå ind mod bjergene. Han er bange. Ja. Han er bange for, at han er der. Det var derfor, han ikke ville. Okay. Han tager turen. Kom lige med et lille fif om, hvor en af papirerne kunne være. Der kommer en... Det bliver en video i sig selv. En anden video kommer med gruppe 2, som jeg er med i. Og så kommer der gruppe 3, hvor det er Lukas og Oliver. Det vil sige 3 forskellige videoer.
Skal vi se, om vi kan nå at se, hvad der står. It was a human. Spændende. Hey, løb op ad bjerget, løb op ad bjerget. Nej, prøv at stå stille, og så gå lige ind i bjerget. Hvis du går lige ind i bjerget, så råber du bare hele vejen op. Ja. Hvis du bare prøver at løbe op ad bjerget. Jo. Jeg døde deroppe på et tidspunkt. Det var mega sjovt. Jeg har nogle problemer med lyden. Han lagger lidt lige nu. Det kunne være, at jeg skulle hoste. Hvem er hvad? Hvem er hvad? Ja, vi holder 2. Og hold 3 sidder og spiller Counter-Strike Source, og den anden sidder bare og ser med. Der sker ikke så meget. Jeg er ked af, at det lækker. Så må det være. Så længe kvaliteten den vel bare er i orden. Til højre. Og det er hans tredje papir, der er her. 3 ud af 11. Den første døde efter 1 papir. Prøv at stoppe lige foran den, så vi kan se, hvad der står. Ja. Og så kig på den. Der er bare en hånd. Shit, han var lige der. Der kan man se. Hvorfor ikke? Han så. Han er bange. Han kan ikke. Han har vist nogle problemer med at sprinte. Okay, han er totalt udmattet hele tiden. Se, der kommer han igen. Noget siger mig, at det er ved at være slutningen her. Kan han klare det? Kan det være? Muligvis ikke. I ville virkelig ønske, at I kunne se hans ansigt. Lige nu sidder han virkelig bare og er ved at gå i chok, når han ser ham. Jeg skulle fortælle fra Bastian, at uhyder skulle væk. Jeg regner ikke med, at det hjælper. Men det får sidde der. Okay. Jamen altså. Det bliver spændende. Giv ham en oldfot. Vi har ham fra hold 1, der døde efter et papir. Han har lægget sig til at sove. Han er vel træt. Men altså, man regner ikke med disket. Yes. Der ligger man det sikkert også meget godt. Ja, der er også et der. Men efter 3-4 papirer, så regner man ikke med, at de når særlig langt i konkurrencen. Husk, at han kan være lige om hjørnet. Hvad, skal vi også lave en... skal vi lave en Slender-konkurrence? Slender? Eller Amnesia? Amnesia eller Amnesia? Ja. Til jer, der kommer til at se videoen, jeg vil gerne have, at I skal stemme på, om det skal være Amnesia eller Slender, vi skal se. Eller lave konkurrence med næste gang. Næste konkurrencer vil være om en måneds tid. Og du får en for senere.
Han taler med sig selv. Jeg kan godt lide, at det er jer, der piver, når I ser den, og ikke ham. Jeg håber virkelig, I kunne høre det der, for det lød lidt ligesom... Han er ikke død, mand. Hvad sker der? Hallo, hvis du kigger på den der skærm derovre. Hallo, prøv det. Gå væk fra mig, jeg er ikke sikker. Hallo, prøv lige på den der. Så sidder en kraft, der må fast og lægger det lige pludselig. Det er jo faktisk utroligt spændende her. Det er som om, at vores lille varulv, den bare har lyst til at stå og kysse med ham, i stedet for at dræbe ham. Det vil bare have en Ikke for noget, men vil du ikke snart dø? Så hvordan kan det være, at... Hvad er det? 4 gange nu, hvor den bare har stået lige foran ham, men ikke har gjort noget? Det er hvad der sker, når man sidder og koncentrerer sig i et Det er hvad der sker, når man sidder og koncentrerer sig i et spil. Så kommer der lige pludselig en bag en og forskrækker en. Det er Epic Troll. han løber endda ind i ham, men der sker ikke noget. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad fanden er det for en stivert, han er på, mand? Seriøst, hvad sker der? Okay, det er faktisk lige før jeg tror, at det faktisk hold 1, der vinder det her. Han kan ikke dø! Hey, han er sixpack. Først, prøv at gå ind i ham igen. Du skal jo gå helt ind i ham. Bare løb lige igennem ham. Han kan ikke dø. Han har gjort det der 1 million gange. Hvem er det? Hvad er den? Søs, den er bugt. Hvad sker der? Nå. Okay, jamen... Jeg tager mine ord tilbage. Det bliver den kedeligste video om alle. Han kan ikke finde nogen papirer. Og han kan ikke dø. Så... Nå, det... Jeg troede, det var en stiller. Jamen altså, hvad skulle det ellers ligne? Der hænger sådan en rød stråle ned fra ham. Der har du været. Ja, men han kan ikke dø. Fandme utroligt. Så har han tabt. Der er ikke noget sjovt ved at kommentere det her, når han ikke kan dø. Så har han tabt. Nej, han ender med at vinde. Hvem ændrer han giver op? Hvor mange giver han op? 3. Efter, jeg ved nu ikke hvor lang tid. Du kan bare give op. Ikke for noget, men hvordan vil han kunne give op? Han kan løbe ind i ham, men han kan ikke dø. Ja, okay, sandt nok. Du kan bare lukke det ned. Holy, jeg skal nok komme til at klare det. Sammen med ham der. Du ved godt, han piver med det samme, ikke også? Hvis jeg ser ham, så lukker jeg for min skærm. Ja, det er sådan noget afslappningsmusik. Nå, okay, jeg tror lige før. Det var sådan noget, jeg skal høre før. Jeg går ind og jeg fucking hack, man. For helvede, mand! Ja, sådan op på... Jamen, det er jo latterligt. Ja, så skal vi væk Andreas igen. Han ligger dernede. Prøv at skide ham i ansigtet. Han døde! Han døde. Okay, hold lidt. Hold lidt. 4 papirer. Det var spændende. Nej, det... mig og... kan ikke huske, hvad han hedder. Perfekt det. Okay, det var video nummer 1. Med commentary. På dansk, selvfølgelig. Video 2 vil komme igen senere. Ses i næste video.